Ja. Hej og velkommen til. I dag har vi Zacharias med os. Ja, og som sagt, jeg optager også. Jeg har Philip med mig i dag. Hey. Det er lidt færdig. Og ja, det var... Hvordan fuck får du mor i den her? Ja, skovler skulle da bare være lortet op i, altså. Kom lige og hjælp mig. Du tager den lige. Så skal jeg nok prøve. Nu er der også bare jeg skal se, hvor meget der overhovedet er i den. Vi skal også købe flydende lort ud. Hvad fanden laver du? Jeg laver. Ja, jeg bakker lidt. Det er skide lort, mand. Vi venter lige til der er lidt mere i den. Hvad, mor? Marker med Philip og spiller farming med ham. Hvad? Ja. Tak, kan du ikke lige ind og prøve igen? Opdaget udlagt. Okay, Philip, er det ikke okay, hvis det kun er en af os, der optager? Philip, jeg kan ikke få noget op endnu her, fordi det er sådan lidt. Okay. Nå, men YouTube, så filmer jeg bare. Jeg kan godt filme nu her, hvis det skal være. Okay, jeg filmer bare lige først, så filmer du. Køber du lige en såmaskine? Så. Vi skal have sådan nogle majs. Philip, vi skal så noget korn først. Jeg ved. Jeg tror, hvad du holder købt den der. Du siger ikke noget til det, jeg køber. Du tager den bare, og så kører du hjem. Så sover du Mark 15. Færdig. Nu skal jeg nok så kartofler. Nej, jeg elsker kartofler. Jeg ved ikke, om jeg har råd til Mark 15. Ligger der flere baller nede ved gården en tag? Nope. Er det Mark 15 eller Mark 16, du tænker på? Det er marken der, vi lige har høstet. Den skal du... Nej, den skal sås med korn. Nej, fordi vi får mest, hvis vi så i Mark 15 i det. What? Har du lige hvorfor har du lige solgt den? Du skal lige tilbage og hente noget andet. Det er flot, Philip. Nu er jeg lige kommet ned til marken. Nu er jeg lige kommet ned, ikke også? Og skal lige trykke after solgt. Tak for det lort. R, hvad mener du på R? Ja, der fylder jeg den op, jo. Jeg var så tæt på at trykke R. Så skal jeg nok så en stor såmaskine. Vi skal have sået noget mere korn. Yes! Jeg finder mig tærskeren, så sætter jeg den på plads. Så kører jeg ud og gør den klar. Det er bare, jeg elsker at køre med auto. Nice. Ved du, hvor lang tid vi har spillet nu? Nej. Hente korn. Skal vi så raps? Nej. Hvad ved? Hvide. Og jeg stiller mig klar med haren igen. Hvad skal du? Haren? Har vi en hare overhovedet? Ja.
Hvad er det for en traktor, der er efter den? Det er der med tvillingehjul. Hvor holder haren? På gården. Jeg parkerer lige den der morvogn rigtigt, så du bare kan gå og fylde i den. Hvordan? Kan du prøve at hoppe ud af den? Er Magnum med tvillingehjul? Ja, den der skal have. Ja, den er på vej hjem til gården med. Men hvad skal du bruge nu? Hvorfor gør du det, Philip? Hvorfor skal du have nu? Hvad skal du have egentlig? Der er en, der hedder BBQ Love.dk. Ham accepterer jeg, fordi han er DK. Okay. Så Jeg prøver kan jeg godt se, du får det der BBQ Love.dk. Join the game. barbecue lover. Elsker barbecue. Der kan jeg se, at du kommer ræsende. Ja, så barbecue lover.dk. Han hedder Ribben elsker DK. Og Philip, hvor mange FPS kører du med? 60. Og så går jeg med det samme. Ej, 61. Ja. Så kan du have en ringe computer, mand. Super fint fisse. Super. Den står kun på 9. Det her, det kan komme til at tage lang tid. Okay. Fuck en ringcomputer, han har, mand. Den sutter der røv, mand. Så bliver det kasse ud. Det er den her mark sagt. Her. Så køber du den lige, ikke også? Det er på vej op til. Købt. Du køber da ikke magnier, den skal sgu ikke så. Den gider jeg sgu ikke så. Mark 9, fuck lige den. Den ligger oppe i hjørnet, den største mark. Der er nogen gået ud. Gik han ud igen allerede til en abe, mand. Og kan du stadigvæk? Ja. Jeg er på vej ned klar med haren. I liv skal vi snart til at runde af. Ja. Så siger vi ses herfra, YouTube. Vi ses.